Jeg kan ikke... Ej, min hud er at klikke ind i øjet. Jeg prøver det. Du har lige med min hud ind i. Au. Prøv, jeg skal tage det her. Din finger lugter røg. Ej, du stinker røg på din finger. Au. Au, ej, min hud er vokset ind i øjet. Du har kommet til at lide min hud ind i mit øje sammen, Nadia. Jo, du har vokset, men du har limet min hud ind i øjet sammen med min øje. Det har du, Nadia. Du kan ikke rive huden af. Det er ikke sjovt, Nadia. Det er helt seriøst. Stop nu af. Prøv at trække vejret. Det går skide op. Au, du krasser ikke op med neglen. Ja, men det er fordi limen, det sidder fast. Din hud sidder fast. Au, hvor din finger lugter. Yes. Har du pillet dig i numsen, Nadia? Nej, mor, jeg har råret. Der sidder limen lige her. Jeg tager lige limen. Okay, ikke noget godt. Nej, sid stille. Åh, så stille. Åh, der hører jeg nogle af dine underbukker. Ah? Ej, jeg gjorde. Ej, Nadia, nu gør du det ordentligt. Au. Brian, vil du ikke lige gå ind og se, hvem der græder? Ej, du kan ikke få det hud af. Mor, det kommer nu. Jeg er lige ved at få det. Men har lige siger nogle græsse ting her. Au! Ej, nej, det er jo altså seriøst ondt i mit underhud. Er det rigtigt? Jeg kan godt se, det er også lige med sammen. Kan du ikke se, der sidder en klat lige mellem øjenvippen og huden? Ej, men nej, vi skal altså ikke gøre det her mere. Jo. Prøv at tage det. Au, Nadia! Jeg er lige ved at få den. Det går ondt. Det går virkelig ondt i min underhud. Ja, det er fordi, der sidder en klat lige imellem. Du må ikke bare gøre det hårdt. Du er nødt til lige at trække vejret. Du må ikke gøre det hårdt. Nej, det er fordi, det er limet sammen med øjenvippen. Sådan. Og det nøjl, han er jo også lavet. Altså, hvad gør man ikke for skønheden? Nu er de der. Okay. Tak, Nadia. Det tog også sin tid. Jeg har jeg lidt for at få de her øjenvipper. Og nye negle her, Nadia, laver. Jeg er smuk, men jeg led altså også meget, Nadia. Tak. Selv tak. Og ikke mere skrig. Nu må vi hellere se til børnene.